Der er mennesker, der prøver at finde ud af topmøder, der er andre, der redder katte, og så er der nogen, som bare gør, at man bliver helt, helt varm ind i kroppen og ind i sjælen, langt ind, hvor der slet ikke er et navn for det. Og den mand, der står ved siden af mig, han er en af de meget, meget sjældne mennesker. Han hedder Yoav, og han vil synge en sang for den her plade. Den kommer på mandag. Gå i himlens navn ud og køb den på en eller anden måde. Nummeret hedder We All Are Dancing. Free.